Vi ved fra vores hverdag på dyreklinikken, at mange katte frygter turen hen til os. Transport bliver heller aldrig kattens yndlingsbeskæftigelse, men du kan gøre meget for at gøre den mere behagelig. Her får du vores guide til en tryg transport og tips til, hvad du ikke skal gøre. Tryghed er afgørende for en tryg rejse, og din kat er allermest tryg, når transportkassen dufter af hjem. Derfor er det en god idé at sætte kassen frem i hjemmet et par dage før afgang. Tip: du kan lade transportkassen stå fremme altid, så bliver den en del af kattens miljø. Læg gerne et håndklæde, tæppe eller tøjdyr ind i kassen, som din kat er glad for. Spray eventuelt kassen med feromoner, der mindsker stress og får katten til at føle sig afslappet og vel tilpas. Tip: spray mindst 20 minutter før din kat skal ind i kassen. Har du tidligere allerede forsøgt dig med feromoner uden god effekt, så kan du give din kat et kosttilskud, der er specialudviklet til at dæmpe stress og angst hos kæledyr. Tip: du får den mest optimale effekt, hvis du begynder at give kosttilskud minimum 1 uge før. Oplys også gerne veterinærsygeplejersken i telefonen, at din kat kan være bange ved ankomsten. Hvis din kat ikke går ind i kassen af sig selv, er det vigtigt, at du sætter den ind i kassen med bagdelen først. Husk at sætte kassen op ad en væg, så den ikke rutscher eller bevæger sig, når den først er kommet ind. Det gør katten utryg. Tip: det er vigtigt, at kassen er så stor, at din kat kan stå oprejst inde i den, hvis den føler behov for det. Du bærer bedst din kat ved at holde den tæt ind til kroppen, som hvis du skulle give den en stor krammer. Tip: jo mere du holder kassen i ro, jo mere rolig bliver din kat. Placer katten på bagsædet af bilen, hvor den kan se ud af vinduet, så din kat kan følge med i, hvad der sker omkring den. Spænd den fast med en sikkerhedssele. Tip: skal du med bussen, er det vigtigt, at du placerer katten på eget sæde og ikke med hovedet vendt mod sæderyggen. Sæt ikke katten på gulvet, men i dit skød eller på et bord eller en afsats beregnet til katte. Tip: katte har det bedst, når de kan overskue rummet. Jo højere placering, jo bedre. Selvom turen måske nu er gået bedre hen til dyreklinikken, end den plejer, skal du vente med at åbne for lågen, til I er kommet ind i konsultationen. Der kan pludselig ske noget uventet, som kan gøre katten urolig og i værste tilfælde få den til at løbe væk. Tip: det er en god idé at kæle din kat, så den kan mærke, at du er der og at du er rolig. Men gør det gennem lufthullerne. God tur til dyrlægen. Og husk, at øvelse gør mester.